køre længere ned i den hvide bil dernede. Der siger om at holde, hvor der er skyld, fordi hunden skal lige være i bilen, mens vi lige taler. Ja, det er bare super. Så... ja, det gør vi. Hej. De skal lige være i bilerne, fordi jeg skal lige snakke med kunderne, inden at de tager hunden ud. Og det gør, fordi jeg kan så se, hvad for en hund skal ud først, fordi at nogle hunde gør jo mere end andre. Så jeg tager dem ud, der er mere høflige, fordi de viser vejen for dem, der er sådan lidt mere uhøflige. Men vi skal være hurtige i dag, fordi det bliver rigtig varmt. Så de skal selvfølgelig holde der, hvor der er skygge. Så det er den måde, vi gør det på, for at få succes.